Vi har om doping, og vores fag er biologi og idræt. Hvad er doping? Doping fremstilles på laboratoriet og kan få misbrugerens muskelstyrke til at øge, få større udholdenhed eller bidrage til et hurtigt vægttab. Virkningen afhænger af det enkelte dopingmiddel, men det mest udbredte er de anabole steroider, også kendt som anabole androgene steroider eller AAS, og det øger personens muskelstyrke. Som sagt kan doping også øge en persons udholdenhed, men det kommer vi ind på senere, når vi snakker om EPO. Først vil vi snakke om, hvad de anabole steroider er. AAS ligner det mandlige kønshormon testosteron, som hos mændene udskilles i testiklerne og i binyrerne. Kvinder har det også i en begrænset mængde, hvor det udskilles her i æggestokkene og desuden også i binyrerne. Det ideelle dopingmiddel, da man lavede stoffet, var, at det kun havde de anabole træk, altså dem, som øger proteinsyntesen og dermed muskelmassen. Men det indeholder reelt også androgen, som medfører udvikling af testikler, kropsbehåring og skægvækst. Opbygning af AAS og testosteron. AAS og testosteron har den samme kemiske formel, og den er C19H28O2. Det vil sige, at stoffet udelukkende består af brint, kulstof og ilt, altså hydrogen, carbon og oxygen. Og det er et meget tungt molekyle. Som det ses på billedet, består testosteronet af de 4 ringe af carbon, som man ser her, hvilket vil sige, at molekylet er tetracykliske. Og som sagt ligner de hinanden, og det er fordi AAS er en efterligning af testosteron, så opbygningen af stofferne er helt ens. Hvad er EPO så? EPO er et hormon, som stimulerer dannelsen af de røde blodlegemer i knoglemarven og dermed fører ilt ud til musklerne. Vi skulle så selv vende en artikel, og vi har valgt en artikel om Ditlev Fynbo Nielsen, som hedder Steroider smadrede mit liv. Artiklen handler om Ditlev, hvor han som meget lille og spinkel 18-årig startede med at tage anabole steroider, fordi han følte sig overset på sit arbejde som afrydder på et diskotek. Han tog steroider i 13 år og brugte både sprøjte og piller hver dag. I artiklen fortæller han om de bivirkninger, som stofferne har medført. I starten af hans misbrug kunne han mærke negative forandringer i hans krop, men han var naiv nok til at tro, at det bare var en del af hans naturlige udvikling. Lidt senere ændrede steroiderne hans adfærd utrolig meget, hvor han blev meget aggressiv. Grunden til, at Ditlev ændrede adfærd og blev meget aggressiv fra de anaboliske steroider, man får nemlig for mange hormoner fra det mandlige kønshormon testosteron fra steroiderne i kroppen, som udløser vreden. Hans første advarsel kom, da han skulle til søfartslæge, hvor lægen ville ringe til ambulancen på grund af Ditlevs høje blodtryk. Hans anden advarsel var en hjerneblødning, hvor han var indlagt i 14 dage. 2 år efter blev han ramt af en hjerneblødning igen, som har gjort, at han blev lam i venstre side af kroppen og har fået problemer med at tale. Grunden til alt dette kommer vi ind på senere. Ditlevs organer har desuden taget så meget skade af doping, at han ikke kan forvente at leve meget længere. Som det blev tydeligt gjort i afsnittet om Ditlev, kan doping have mange sundhedsskadelige bivirkninger. Men på grund af de præstationsmæssige aspekter vælger mange idrætsudøvere at tage det alligevel. Fordelene ved anabole steroider er, at der på en kunstig måde bliver fremstillet testosteron, og det sørger for vævs- og muskelopbygning, og dermed får man hurtigt store muskler. Anabole steroider giver ingen fordel i cykelsporten, da det ikke handler om store muskler. Det handler om udholdenhed, hvor EPO er det naturlige stof til dette. EPO findes naturligt i kroppen og påvirker dannelsen af de røde blodlegemer, som giver en bedre iltoptagelse. Når man får en bedre iltoptagelse, så får man også en bedre kondition. Ulemperne ved anabole steroider er, at kroppen modtager så meget af det mandlige kønshormon, at det kvindelige kønshormon østrogen begynder at udvikle sig for at skabe ligevægt mellem de 2 kønshormoner. Østrogen kan give brystudvikling hos mændene, men der produceres som sagt stadig meget testosteron, som giver behåring mange steder. Når misbrugeren så stopper med at tage anabole steroider, så stopper kroppen også med at producere det naturlige kønshormon, og derfor skrumper testiklerne. Mens dopingen står på, gør overproduktionen af testosteronen misbrugeren meget aggressiv, som det også var tilfældet ved Ditlev. Når man tager anabole steroider, så kommer der overforkalkninger,
i ens blodbaner, fordi man indtager så meget doping. Der vil komme kolesterol og fedt på indersiden af blodårene, og derved har blodpladerne let ved at sætte sig fast, og der kan opstå blodpropper. Og det var det, som skete ved Ditlev. Og så har vi en lille video, som viser, hvad der sker, når man får en blodprop eller en hjerneblødning. Som alle andre organer i kroppen behøver hjernen ilt og næringsstoffer for at kunne fungere ordentligt. Disse livsvigtige stoffer leveres til hjernen via blodet gennem pulsårerne. Apopleksi opstår, når blodforsyningen til en del af hjernen ophører, hvilket fører til vævsdød og tab af hjernefunktion. Apopleksi kan skyldes, at en blodåre brister, og der opstår en hjerneblødning, eller som følge af en blodprop. En blodprop kan opstå på stedet, eller den kan være dannet et andet sted, f.eks. i hjertet, og rive sig løs og føres med blodstrømmen, indtil den kilder sig fast i en blodåre i hjernen og standser blodstrømmen. Afhængig af hvilket område af hjernen som rammes, kan apopleksi forårsage talebesvær, lammelser, føleforstyrrelser, bevidsthedstab eller endog død. Og som vi så her i videoen, så er grunden til, at man får en hjerneblødning, det er fordi, der er for meget blod i blodbanerne. Så blodbanerne begynder at briste, og til sidst så vil blodbanen så springe, og så vil der trænge blod ind i hjernen og danne en blodansamling. Når man tager EPO, så bliver ens blod tykkere, og derfor er der også øget risiko for at udvikle blodpropper eller hjerneblødninger. Og for at mindske den risiko, så kan misbrugerne tage noget blodfortyndende medicin, men det kan også gøre, at blodet mister sin stærkende evne, og derfor er det svært at få sår til at hele. Vi har læst artiklen Doping i fitnesscenter er svært at bekæmpe, og artiklen omhandler det faktum, at doping er et konstant problem i danske fitnesscentre. I teksten belyses problemet gennem det naturvidenskabelige, det samfundsvidenskabelige og det humanistiske fænomen. Det naturvidenskabelige fænomen. Artiklen redegør for de samfundsskadelige bivirkninger ved brug af doping. Blandt andet kan misbrug medføre akne, mandlige brystudvikling, leverskader og desuden kan hjertet blive større. Dog kan de præcise bivirkninger variere meget, da indholdet er usikkert grundet det er produceret på illegale laboratorier. For den tidligere nævnte Ditlev var konsekvenserne fatale, men er man heldig, går det ikke så slemt som ved ham. Det samfundsvidenskabelige fænomen. For at sikre borgerne tryghed i fitnesscentret, skal de sætte enten en sur eller glad smiley op i centret, som viser, om de har indgået en aftale med Antidoping Danmark. Men det er et problem hos de centre, som ikke har nogen aftale, da de ofte undlader at sætte smiley'er op. Det mener Andreas Kimergaard, PhD-studerende ved Institut for Idræt Aarhus Universitet. ADD er en selvstændig institution ejet af Kulturministeriet, det vil sige, at medlemmer er udpeget af kulturministeren, og staten har derfor en finger med i spillet. Det er vigtigt for staten at begrænse antallet af dopingmisbrugere, da de er en belastning for staten rent økonomisk, når bivirkningen trædes til. Hvor det meste doping i Danmark er ulovligt, er der ingen forbud i England. Til gengæld specialiseres misbrugerne i, hvordan stofferne indtages. Der sættes desuden ordentlige materialer og udstyr til rådighed. Dette kan begrænse følge- og bivirkninger senere hen, og dermed sparer staten en masse penge på sundhedsbudgettet. Om det er den danske strategi mod dopingkontrol eller den alternative engelske metode er svært at afgøre, da der mangler data til at måle de præcise tal. Det humanistiske fænomen. Der blev i 2009 lavet en undersøgelse, hvor 20% af 751 test havde brugt en eller anden form for doping. Dette tal har desuden ligget stabilt de sidste 5 år. Nutidens høje antal af brugere kan skyldes urealistiske kropidealer, såsom store overarme, stærkere lårmuskler og stor skulderparti. Idealet ses desuden i kampagner og reklamer, f.eks. undertøjsreklame med fodboldspiller Cristiano Ronaldo, som opfylder mediernes ideal om den perfekte krop, mener Andreas Kimergaard.
Ditlev følte sig som sagt overset på sit arbejde, da han var en lille mand. Men hvem har sagt, at det er skidt at være spinkel? Det har kropsidealerne, og det var grund til, at Ditlev startede sit misbrug. De samfundsmæssige konsekvenser ved doping. Brugen af doping har mange, især økonomiske konsekvenser for samfundet. Først og fremmest på grund af de tidligere nævnte samfundsskadelige bivirkninger, som belaster sundhedsvæsenet. Den ændrede og mere aggressive adfærd bliver også en belastning for politivæsenet og fængslerne rundt i landet. Forstået på den måde, at det kræver mere mandskab og flere ressourcer fra staten. En større del af statens beslagslæggelser går derfor til bekæmpelse af motionsdoper. For eksempel Ditlev fra artiklen "Steroider smadret mit liv" er endt med en blodprop og en hjerneblødning og dermed lammelse i halvdelen af kroppen på grund af steroidmisbruget. Dette medfører samfundsmæssige konsekvenser. Ditlev har haft meget brug for sundhedsvæsenet og nu på offentlig forsørgelse, da hans krop er blevet ødelagt, og dette er kun et eksempel på, hvad doping kan have for samfundsmæssige konsekvenser. Omfanget af problemet viser sig desuden ved, at 1,5% af danskerne i aldersgruppen 15-60 år har taget doping. Et af problemerne for samfundet, når det kommer til brugen af doping, er, hvornår samfundet skal betale for behandlinger efter endt dopingforbrug, på grund af de bivirkninger, som er kommet i forbindelse med misbruget. Efter et endt misbrug er der mange, som enten har fået skade på indre organer, og dermed skal have en transplantation, eller også ønsker de operationer for at forbedre det ydre, eksempelvis hos mænd, som har fået større bryster. Diskussionen er, hvornår samfundet ikke skal betale, og hvornår samfundet skal. Mange vil jo sige, at det er selvforskyldt, at man får ødelagt det indre eller ændret på udseendet på grund af doping. Det man kan gøre for at bekæmpe doping er, at man kan informere unge i en tidlig alder om bivirkningerne ved at bruge doping. Da det er meget svært at overbevise folk om bivirkninger, når de allerede er i et dopingmisbrug. Derfor skal de informeres om rigtig kost og træning, så de kan få et varigt resultat uden doping eller bivirkninger. Men det store spørgsmål omkring doping kommer, fordi nogle patienter har brug for medicinsk tilskud af eksempelvis EPO. EPO er et hormon, som bliver produceret i nyrerne, så patienter med nyresvigt kan ikke producere EPO. EPOen gør, at man kan få ilt til musklerne naturligt. Så produktionen af doping kan derfor ikke stoppe helt, da mange mennesker vil lide tab af det.